Emil, fortæl lidt om dit mål, du lavede. Ja, det skete sådan, at vi stod alle sammen nede i forsvarskæden, og så ser jeg, bolden kommer flyvende op i luften, og målmanden står ude af målet. Ikke et rigtigt skud, men mere en aflevering, og så skyder jeg fra midten af, og så rører den op og rammer overlægget. Og hvad var din følelse i kroppen, da den så gik ind? Ej, men jeg faldt ikke rigtig til at starte med det, hvis det ikke var gået ind, men det var sgu meget fedt mål. Det var det. Tillykke med det, og tillykke med sejren. Tak.